spørgsmål om Europas situation. Hvad er det, vi ser i de her år og i de her årtier efter din vurdering? Hvad står Europa overfor? En veritabel folkevandring, som først kun lige er begyndt. Vi ser de første 100.000 komme hertil, og vi kan se, at der er millioner, der står bagved og klar til at tage vejen ind. EU har opgivet at have en ydre grænse, og derfor så er der carte blanche til at komme hertil. De inviterer tyskerne og i høj grad også svenskerne. Hvorfor? Det er ikke kun de skandinaviske velfærdsstater, den tyske velfærdsstat, der lokker alle de her rare mennesker. Det er også den muslimske diaspora, som vokser stærkest i de her lande, og derfor tiltrækker altså muslimer fra Mellemøsten og fra Nordafrika så siger du... en målestok, vi ikke har set. Det er både kvantitativt og kvalitativt en helt ny, unik situation. De flygtninge, der kommer nu, du siger virkelig, at årsagen til, at de kommer nu, det er, at de har trukket hertil. De har trukket hertil af muslimer, der bor her, en svensk regering og en tysk regering, der siger, kom. Ja, de vil gerne have del i den succes, som Europa er. Og det er det, der som ingen har sagt endnu. Mm. Europa er, og de europæiske nationalstater er en bragende succes. Efterkrigstiden har været en utrolig fremgangsrig epoke for europæerne. De her mennesker, især unge, raske, friske muslimske mænd er lokket hertil, fordi de vil gerne have del i det, vi har skabt. Mm. Vi har skabt noget, og hvad har skabt den succes som Europa? Det er i høj grad de etnisk, kulturelle, politisk homogene nationalstater, der har skabt den succes. Er det rigtigt, Henrik?